Det var et attentat. Men jeg kan ikke vise noget. Men hvis du kunne hacke os ind i Fitness World server, så ville der være en mulighed. Fitness World? Fitnesskæden? Nej, stenhuggeriet, Lennart. Du skal tale pænt til mig, ellers så gider jeg ikke hjælpe. Undskyld. Men ville du kunne? Ja. Du kan blive meget godt med fødderne. Jeg har hacket Fitness World server masser af gange. Har du hacket Fitness World server masser af gange? Ja da. For emmentaler kunne få gratis pilates. Du går emmentaler pilates? Ej. Prøv at se, hvor lidt du kender til din team. Emmentaler har haft rygproblemer i 3 år. Altså, det er da helt utroligt. Hvad du tror, du kan finde på den server? Ørnen trænede hver eneste dag, hvilket tyder på, at han var metodisk. Hvis vi kan påvise, at han også brugte de samme løbebånd hver dag, så er der belæg for, at han også ville vælge det samme sæde, hver gang han kørte i tog, og så ville de have vidst, hvor han sad. Okay. Tak, Lennart. Jeg skal alligevel have fornyet mit CrossFit-kort.